Rigtig mange af os har de seneste år investeret i en gasgrill. Er du en af dem, der hopper med på bølgen, så har vi nogle rigtig gode råd til dig her. Velkommen til Brandtøj. Før du skal grille, så skal du sikre dig, at din gasgrill den står på et fast underlag. Du skal sikre dig, at den har en passende afstand til bygningen og til andet, der kan brænde. Når du har placeret din grill, så skal du sikre dig, at din gasflaske den står oprejst. Du skal sikre dig, at regulatoren den sidder fast. Du skal sikre dig, at slangen den er helt og ubeskadet. Den bedste måde, du tjekker slangen på, det er ved at bruge noget sæbevand. Sæbevand, det er nemt. Du bruger helt almindelig sulfur og vand. Når du skal tjekke slangen, sørg for, at grillen er slukket. Tænd for gassen på flasken, og så påfører du sæbevandet på slangen. Og hvis der er hul på slangen, så vil du kunne se, at der kommer bobler op. Gør der det, så skal slangen skiftes. Fedt, det giver smag, men det brænder også rigtig godt. Så sørg for, inden du starter din grill, at tømme fedtbakken. Så er vi klar til at grille, Thomas. Jeg har altså et forslag. Skal vi ikke tage på stranden og tage vores indgangsgrill med i stedet? Det er da en god idé, lad os gøre det. Og vupti, så er vi på stranden. Herude på stranden, der er en indgangsgrill, en rigtig god idé. Så skal vi ikke finde et godt sted, vi kan grille? Det synes jeg er en rigtig god idé. Lad os gøre det. Og den gode placering er et sted, hvor den står stabilt. Det er et sted væk fra ting, der kan brænde. Og er du i tvivl, så kan du altid lige læse brugsvejledningen. Nå Thomas, skal vi begynde at grille nogle pølser nu? Jeg er rigtig godt rundt i sulten, så lad os endelig komme i gang. Perfekt. Thomas, så er der ikke flere grillpølser tilbage. Nej, vi bliver heldigvis også dejlige med det. Og inden vi forlader stranden, skal vi huske, at sand under grillen bliver varmt, så det giver slemme forbrændinger. Så sluk grillen med vand. Køl sandet herunder, også med rigeligt vand. Og så rigtig god sommer. Og pas godt på hinanden derude.